Jamen kontekst var, ham her, han havde ikke haft, hvis jeg husker rigtigt, han havde ikke haft kontakt til sin far. Hvad var årsagen? Det var noget med, at faren havde... Han havde været... De har ikke haft et godt forhold i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke, om der havde været fysisk kontakt og alt det der. Ja. Han var i hvert fald stoppet med at se ham, eller et eller andet fisk der. Ja. Hans far havde sådan nogle problemer. Ja, og så lige pludselig var han dukket op for ham, og han spiller åbenbart til nogle koncerter. Så han dukkede op til en koncert, og han sagde til ham sådan... Jan vil ses igen. Og så vidste han ikke rigtig, hvor han skulle stå i den situation. Ja, hans venner sagde, at han ikke skulle lade sin far komme. Ja, og så spørger han så også til råds. Ja. Det han så skriver. Hey podcast, tak for rådet på jeres podcast. Vil give en hurtig opdatering, da han var ude at se mig i går. Jeg inviterede ham med, og trykker han kom. Da han først afvist, så valgte at læse et... Så valgte at... Det er første gang, jeg læser det, jeg skal lige sige. Ja, så valgte at læse et digt op, jeg har skrevet. Kolde nætter. Parentes, da rapmusikken er på pause for tiden. Kolde nætter handler om seksuelle misbrug og vold om ham og hans venner udsat mig for. Shit. Pludselig var han der og valgte at rejse sig op og skrige, du er ikke mere værd. Ved godt, det lyder hårdt og måske groft, men det var en god oplevelse. Da jeg indså, at jeg kunne klare mig uden ham, og han ikke længere, rammer ham. Wow. Og uden ham har jeg fået succes med musikken og digtene, så tusind tak for rådet. Det gav mig meget. Love herfra. Fuck mig en opdatering. Det var slet, jeg tænkte bare, at det var sådan shit, lidt, nej, der skete det her, vi snakker lidt, vi føler ikke rigtig for det. Well, opdateringen er, at han har fået bekræftet, at hans far er en fucking svin. Altså. Ja. Men det tror jeg ikke rigtig var i tvivl om, det der kærlighed går blind. Ja. Så når alle vennerne kunne se det, og ud fra den information, vi fik, var vi også sådan lidt, han er lidt voldsom, er han ikke? Jo, det er det. Og nu får vi så også bekræftet, at han er fuldstændig syg i hovedet. Jesus, man. Fuck, Jesus. Well, wow. Altså, på den ene side, til vedkommende, der skrev det, ked af at høre det. Ja, det er sgu nederen. På den anden side, glad for, at det, altså det er måske for ham også, ligesom en punkt for at sige, okay, jeg skal videre. Det er et lukket kapitel, og du har succes i livet uden ham. Ja. Fair fucking play. Du har ikke brug for ham. Tydeligvis. Så fair fucking play, respect. Altså har han optrådt, og så hans far. Ja. Han har optrådt med det der digt, med et digt, som der faktisk omhandler om hans far. Ja. Som havde, det var blevet både til at være seksuel misbrug og fysisk. Ja. Ja. Og så var han der, og rejste sig op og skrige, du er ikke mere værd. What the fuck? Det er straight ud af en film. Det er sådan set. Ja. Det er lidt sygt nok. Så ja, tak for opdagen. Der var en, der skrev på vores relevant podcast brevkasse, da vi lagde klippet op. Der var en, der skrev sådan, eller med, at den historie var så meget fake. Så sådan et, det var lidt voldsomt. Accusation er kommet, men ja, og selv hvis den er fake, så er det en god historie. Det er true. Men fuck, han er sej. Ja, mega sej. Ja, respect, man. Og man kan også bare lade han sådan, tak for råd og love herfra, sådan. Han går derfra med oprejst skulder. Ja. Hvilket er fucking fedt. Ja. Så fair play til dig.